det, jeg sådan set har arbejdet på hele mit liv, bliver taget væk fra mig fra den ene dag til den anden. Den læringsproces, jeg har fået, det er, at livet det kan ændre sig ekstremt hurtigt. Sådan. Ja. Altså, jeg har haft mink, siden jeg var cirka 10 år gammel. I starten der var det hobby, hvor jeg hjalp min far efter skole, og så fik vi belønningen som lommepenge. Og så er jeg så vokset mig op til, at mig og min far tilsammen har haft 6.000 tæver her på farmen. Vi har haft 4 lidt dårlige år, og da vi gik ind i 2020, der var vi sådan set positive over, hvordan markedssituationen så ud. Og der var vi lige begyndt at høre det først om, at der var et eller andet coronavirus i Kina. Omkring juni måned fandt vi jo så ud af, at vi så arbejdede med et dyr, der var meget modtagelige over for coronavirus, og der kom det første psykiske pres, sådan set, at det der var nok meget skidt for os. For det første er det nødvendigt at aflive alle mink i Danmark. Det gælder desværre også avlsdyrene. Da vi så presmødet, fik vi jo så fornemmelsen af, at det her det skulle gå meget stærkt, så vi begyndte sådan set at planlægge, hvordan kan vi nå det her mål på 10 dage. Stressniveauet det var så højt. Vi sov ikke om natten, og så samtidig med, at militæret var blevet sendt ud for at tælle vores dyr, hvor mange dyr havde vi, og alle de ting skulle vi tage stilling til. Det var ubehageligt at prøve på den måde, det endte ud. Min plan har jo altid været, at jeg skulle overtage den her ejendom fra min far. At den drøm, den forsvinder på den måde, det er så hårdt, at jeg er svært ved at sætte ord på det sådan set. Det må jeg godt lige erkende. Jeg håber ikke på, at der er nogen, der skal prøve det samme som jeg, at man lige pludselig kan ud og gøre sit liv op på den måde, jeg har gjort. Nu er min mængde væk. Det kommer aldrig tilbage igen. Det har jeg nok fået en forståelse af, at det er sådan, det er nu. Så der har jeg så skulle begynde at tænke på, hvad er det så, jeg skulle arbejde videre med? Skulle jeg ud og starte med en ny uddannelse, eller skulle jeg kaste mig ud i noget helt andet først? Altså, jeg har været så heldig, at min svoger, han har arbejdet som entreprenør. De manglede en håndmand, og det sagde jeg så ja til. Og det er sådan set her, hvor jeg står nu. Og så skal jeg så se, om det er noget, jeg kan lide at arbejde med. Den læringsproces, jeg har fået, det er, at livet det kan ændre sig ekstremt hurtigt.